tager et ubrugt zinkstykke ned i et reagensglas. Et lille stykke kobberfolie, som er slebet blank med et ståluld. Putter vi et reagensglas 2. Putter vi nogle kobberspåner i det næste reagensglas. Og et stykke slibet zinkstykke. Så tager vi og vikler et stykke kobber på det næste zinkstykke. Derefter hælder vi så svovlsyre i glassene, så syren står op til cirka 1/3 i hvert glas. Som I kan se, laver zinken i svovlsyren ikke så mange bobler og ikke så meget gas. Og ved kobber i syren, der laver den overhovedet ikke noget gas eller bobler. Som I kan se, laver zinken med kobberspåner i bunden lidt flere bobler. Som I kan se, virker kobberen og zinken ikke alene, og det er fordi, at det skal have kontakt. Hvis man kigger på de to her, så er det jo kontakt, kobberen og zinken. Men ved den der, det er det kun lige bunden der rører, så den bobler ikke så meget. Og ved den her over, det er der en større overflade, der rører zinken, så den bobler meget mere. Metallet zink Zn reagerer med svovlsyre H2SO4, så der dannes hydrogen H2. Denne reaktion går hurtigt, hvis man bruger kobber som katalysator. En katalysator er nemlig et materiale, som sætter fart på kemiske reaktioner uden selv at blive brugt i reaktionen. Man kan måle reaktionshastigheden ved at iagttage, hvor hurtigt der dannes bobler. Reaktionen mellem zink og svovlsyre. Dannelsen af hydrogen gennem reaktionen mellem zink og svovlsyre forløber kun meget langsomt. Hydrogendannelsen sker ved følgende reaktion. Zn plus H2SO4 plus ZnSO4 plus H2. I det første klasse sker der ingen udvikling i hydrogenen. I det andet klasse bør det gå langsomt. I det tredje og det fjerde klasse vil kobberet, hvor det har kontakt med zinkens overflade, virke som en katalysator, og reaktionen bør derfor gå hurtigt end i klasse 2. Det skyldes, at hydrogenen lettere dannes på kobberoverfladen på zink. I bilens udstilling bruges en katalysator for at nedsætte luftforurening. Katalysator i hverdagen. Katalysator kan man bruge i sin ovn til at rense ovnen. De har en belægning af ceriumoxid på ovnvæggene. Her fungerer cerium som en katalysator. Det splatter det fedt, som sætter sig på væggene. Ovnen kan derfor rengøres blot ved aftørring af en klud. Nye biler er i dag udstyret med katalysator, som sidder midt på udstødningsrøret, så udstødningsgasserne ledes igennem katalysatoren, inden de kommer ud i den frie luft. Katalysatoren er opbygget af mange små rum, hvor hele den indre overflade er belagt af det materiale platin og radium. Disse to materialer der fungerer som en katalysator. De splatter og omdanner de skadelige stoffer fra brændingen i motoren til mere uskadelige luftarter, som vanddamp, dioxid og nitrogen. Over hele verden er der brug for katalysatorer i de fleste kemiske produkter i dag,
laves med anvendelse af katalysatorer.